Hvad så guys, og jeg er velkommen til denne video. Det her er måske en computer, som I har hørt om. Det er måske en computer, I har set før. Måske ikke er en dansker. Men det er i hvert fald en computer, som jeg tror en del i hvert fald har tænkt. Hey! Det her, det er min nye laptop. Det er en Razer Blade. Og jeg skal selvfølgelig sige, at den her video, den er hverken betalt, den er ikke sponsoreret eller noget som helst. Jeg var ude og bruge min egen penge på det shit her, ikke også? Fordi at jeg havde selv en bærbar før, der havde en i5-processor, så den var ikke så god og sådan noget. Jeg kunne ikke redigere på den rigtigt, det var en dual core. Den her, den har den nye i7 8. generation, hvilket vil sige, at 8. generations processerne fra Intel af, de har altså 4 kerner, og før havde jeg 2 kerner, og nu har jeg 4, der kan slå stop og så meget op, og samt en 4K-skærm og alt muligt shit her. Så i den her video her, der vil jeg lige hurtigt gå igennem min nye laptop her, og hvad den egentlig kan, og hvad der egentlig er inde i den. Hvis vi lige starter med at se her, som I kan se, så er den rimelig thin and light. Den er det, jeg vil kalde en sort MacBook, fordi den igen, den har MacBook designet. Den har MacBook ligesom, I don't know, formfaktoren ikke også, den er lidt MacBook-agtig. Men den har selvfølgelig nogle lidt, for at lave sådan en tynd lækker bærbar her med nogle milde spæk, så skal der selvfølgelig komme nogle, nogle gange simpelthen ikke gå på kompromis med tingene. Men det har Razer ikke valgt at gøre med den her. I kan se her, vi har et HDMI input, vi kan gøre med her, jeg tror det er 2.0. Vi har et USB 3.0 input her. Herover på den anden side, der har vi et USB 3.0 input også. Vi har en USB, eller det er ikke engang USB der, det er Thunderbolt, hvilket vil sige, at Thunderbolt 3 for den sags skyld. Hvilket vil sige, at der kan komme rimelig meget data den der, igennem det der kabel der. Jeg tror det er omkring 40 gigabit. Og med det kabel der, eller med den indgang der, så kan vi i teorien lave den her computer om til nærmest en fuld stationær computer. Samt en bærbar, du kan bruge derhjemme. Det kan jeg forklare lidt senere og hvordan det egentlig kan fungere i praksis, fordi jeg ser mange, der spørger mig om hvilken gamingcomputer jeg kan anbefale. Det her er ikke en gamingcomputer, jeg kan anbefale. Det er ikke et gamingcomputer, det er mere et værktøj, et redskab, ikke også? Sådan lidt med en arbejdscomputer. Men hvad man kan, det er, at man kan sætte et enkelt stik i, og så har den her specs som en gamingcomputer. Det kan jeg forklare senere i videoen, så følg med for ligesom at se det. Men ja, den har en Thunderbolt input, og så har den selvfølgelig et headphone jack, ligesom min. Og det må jeg faktisk ikke vise, for så skal jeg skrive reklame i videoen, så det gider jeg ikke. Men I got the headphone jack, boy. Vi har en USB-C lader her, og det er jeg fuldt tilfreds med, fordi at USB-C, det er det nye. Jeg har en powerbank, der kan lave USB-C, så jeg har, det gør nok, den har ikke så god batteri, den her, som har jeg lige hørt, umiddelbart i forhold til så mange andre modeller. Men den kan lade med USB-C, hvilket vil sige, at jeg har en powerbank på omkring 25.000 mAh i min taske. Der kan jeg bare sætte den i, bum, power delivery, og så kan den lade min computer her, hvilket er pissesmart. Det kan den selvfølgelig også gøre med MacBooks, der har det stik der. Bare generelt USB-C, det er så pissesmart, hvis den kan lade med det. Nogle computer, de har det, men det er ikke sikkert, at den kan lade med det. Det er kun min gamle Acer-computer, ikke? Hvis vi lige går på opdaget, så har hvad der ellers er i kassen. Vi fik jo en rimelig fancy unboxing. Det var en kasse ind i en kasse ind i en kasse. Så der er kasser nok, hvis man skulle være i tvivl. Jeg tror, det her det er den klassiske Ming Li Lang scenering. Du får den klassiske, you know, this one. You get the classic one. Så får du selvfølgelig nogle stickers. Hvad har vi mere hernede? Får en pusseklyd også, det var også bare det, der manglede. Nogle af jer tænker måske, jamen Jackstyle, jeg har også set computeren før, jeg er også lidt over at købe den. Men altså, jeg kan bare ikke nu, ligesom, altså, det er jo en engelsk computer og sådan noget, de har ikke dansk keyboard layout. Sandt, men det er de fået. Så der kommer A øve på den model her. Det er egentlig sælger I kun i Finland, Sverige og Danmark, fordi vi som de lande, der ligesom bruger den her, de her EU-tester selvfølgelig. Den er ikke i Norge, det ved jeg ikke. De har nok masser af olie, så de har ikke brug for sådan her. Så i hvert fald, vi har herude i siden to stereo speakers. Ved hvad, det er i stort set bare en MacBook, som der ligesom er blevet sort. Plus den har den nyeste i 7. MacBooks, de har ikke de nyeste processorer. Selvom du køber en helt nyeste, så er det stadig et år eller to gamle processorer, fordi så kan Apple lige spare nogle penge, samtidig med at de sælger et overpriced produkt. Pisse smart. Et eller andet sted. Hvis det ikke behov for mere, hvis den passer godt med strøm og sådan noget fisk der, så lad dem gøre det. I hvert fald har den nye i7, strømbesparende 4 kerner. Den er god til. Jeg tror godt, at man lige kan redigere 4K på den, måske ikke, det ved jeg ikke. Jeg skal i hvert fald redigere video i 10fps på den, tror jeg, eller sådan noget. Så jeg ved ikke, hvor hårdt det kommer til at blive på den her, men det bliver spændende. Jeg har en trackpad her, der føles sådan meget, meget, very nice. Den føles lidt mere, you know, quality end min gamle. Og så har vi et keyboard her, jeg ved ikke, der er lidt mere tactile i forhold til, hvis du tager den helt tynde MacBook der, som der er Apples topmodel. Den har virkelig tynde taster, og jeg har oplevet nogle kammerater, der har haft den, og så knapperne sat sig fast. Så computer til 20.000 på den, jeg kan ikke have den her. Den koster 12.500 den her, hvilket ikke er så galt igen et eller andet sted. Jeg ved godt, 12.500 det er meget for en bærbar, men sammenligner med MacBooks og sammenligner man med andre computer specs, fordi det, jeg synes, der er så fedt ved den her, det er virkelig, jamen det er egentlig meget designet, og så også ligesom de features, de tillader, fordi blandt andet, du kan smide et grafikkort til det her, og det kommer jeg lige til senere, det bliver ved med at sige. Men jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil starte den op, og lige få nogle førstehåndsindtryk. Som I kan se her, starter den op, og der er selvfølgelig Chrome i keyboardet, der er Chroma, for det er en Black Edition, den er, de sælger kun den med Chroma i Norden. Jeg mener, at den er grå, der er en gunmetal, og så er der den her Black en. Gunmetal, den har ikke
det der, så hvis I nu køber en gang, så skal I huske at få den black version, hvis I gerne vil have Chroma. Jeg har fået, jeg hørte lidt på reviews, at den skulle have cirka 4 timers batteriløbetid sådan i average, og det er jo ligesom skråstrej pro, skråstrej lidt dvale og så videre. Min Acer computer der, den havde også lovet at få omkring 8-10 timer, og det tænkte jeg sådan, det lød fedt nok, men sådan i praksis, så kan jeg lade den helt op. Og så kan jeg bruge den i en skoledag, og så kan jeg putte den i tasken igen, og så er der lidt til de første timer den anden dag. Og det er sådan, det er hovedsageligt det. Men det er heller ikke specielt hårdt arbejde for computeren. Plus, den kan ikke lade med USB-C, så det krævede, jeg havde en stikkontakt i nærheden. Den her, der har jeg min powerbank i. Det vil sige, hvis jeg er ude og rejse eller whatever, så har jeg en powerbank i min taske, som jeg bare kan lade computeren med. Og det er pisse smart. Jeg vil faktisk lige prøve at vise den her. Jeg kan lige hente den. 2 sekunder. We got this powerbank right here. Den er fra Anker. Der er en notespons der. Fan recommendation. Så det var faktisk fedt at vise mig den powerbank her, fordi den var bare drengerøv. Den har 2 USB, og så er den USB-C, som der kan lave det der power delivery. Hvilket er voldsmart. Men den sætter man egentlig bare i her kabel. Og så finder man lige hullet. Bum. Så burde den i teorien lade, og den, jeg ved ikke, jo, man kan se her på selvfølgelig, at den lader, fordi der er lige det der lys der. Så den lader simpelthen med USB-C, og jeg tror, den kan lade op til 60 watt cirka. Den kan skyde 100 watt ud, så den lader faktisk hurtigere end min egen lader, som der sådan er samme mærke, så det er lidt mærkeligt. Men det der USB power delivery der, det kan skyde omkring 100 watt ud, og det er altså rimelig crazy. Jeg får lige noget get ready up her, men det jeg godt kunne tænke mig at se, det er, nu er der ligesom en speaker her, og der er en speaker her, og de sidder ikke nede under, det gør de normalt på computer. Jeg tror, de sidder under på min Acer. Så jeg kan lige se, hvor god lyd der er i den her. Det er ligesom en, man også lige skal kunne se det Netflix på. Og det glemte jeg sgu helt. Den har fandme også touchskærm. Min storebrors Dell XPS, der koster cirka det samme som den her. Jeg vil sige, designet den er altså lidt. Den er lidt mere på den her. Plus, den har touchskærm. Jeg havde tidligere, før min Acer computer, der havde jeg en Lenovo. Som jeg var sådan lidt, der var lidt blandet mening om, fordi de har lavet en Lenovo computer med en i5. 4K-skærm, det var ikke helt på det tidspunkt, hvor man ligesom kunne bruge 4K til så meget udover at se en film på. Ellers så var alle programmer lagget og sådan noget, det var helt væk. Samt at der var touchskærm på, og det tog også meget på batteriet, mener jeg, touchskærm på. Det burde det nærmest gøre. Så derfor så er jeg lidt spændt på at se, how it holds up med det der Quad HD plus touchskærm. Og som sagt, guys, jeg vil forklare i slutningen af den her video, hvordan det er, man kan bruge den her computer som en kæmpe gaming-stationær, hvis der man har lyst til det. Alright, jeg kan se, den er lavet med powerbank her, vi kan lige slå den bagom. I hvert fald, det vi lige kan teste, det er, hvor god lyden er, fordi nu er der ligesom sådan 2 speakers i hver sin side. Så jeg tænker, at lyden den må være sådan rimelig fornuftig. Så vi finder selvfølgelig lige kommende sommerhit en gang her. Nu ved jeg ikke, om der er dedikerede lydknapper på den her. Hvis jeg ikke sådan noget, jeg tror, man skal trykke... Jeg tager bilen, vi skal have det hele med. Vi kan lave pølser, kom ud, vi skal afsted. Jeg laver kylling og pølser. Vi skal have 2 gode pølser med til Legoland. Vi tager et skridt til siden, når vi hopper en gang. Vi laver sejre og bonsai i den her sang. Sten, saks, papir og et håndtegn mere. Handshakes. Nu er vi klar til at køre derudad. Han kører bilen, og jeg spiller flyvebag. Jeg har ikke så meget styr på lyd, fordi jeg var til sådan et event her i går, hvor de forklarede meget om sådan nogle hovedtelefoner, hvor god lyd de ligesom havde, og sådan noget, så var der noget high og noget midt og sådan noget, jeg ved ikke, hvad alt det fisk det er. Men jeg kan sige så meget, at de lyder for mit vedkommende fine nok. De er måske ikke de højeste i verden, de er rene, de er klare, og de er sådan... Det er en bærbar, så jeg tror, at det er sgu meget fint, det man får. Det er mange måske lidt bass, men altså, whatever. Det er sgu ikke derfor, jeg køber den. Det er ikke fordi, den skal spille musik. Det er fordi, at den skal være nice til at kunne redigere lidt på, samt den også skal kunne være et rimelig godt skoleredskab. Se det Netflix, det ved man aldrig. Men i hvert fald, guys, det jeg gerne vil forklare, det er, hvordan man egentlig kan bruge den her som en gaming stationær. Og det er med det der USB Thunderbolt, som der er ude i siden. Fordi at I tænker nok, at I vil gerne have måske en gamingcomputer, og en I ligesom kan, altså en I kan sidde og game på herhjemme, men måske er jeres forældre skilt, eller måske er det også en computer, I skal bruge i skolen, fordi I ikke gider have 2 computer. Det man kan, det er, når man har den her USB Thunderbolt herude i siden, den kan altså tage rimelig meget data igennem, og hvilket vil sige, at man kan få noget, der hedder et external graphic card, eller det hedder selvfølgelig bare et eksternt grafikkort, men der hvor man kan få sådan en lille boks, hvor du sætter et normalt grafikkort ned i, og så tager du lige bare et kabel fra det grafikkort og stikker herind i. Og i den der kast der er både USB, der er ligesom grafikkort, hvor du kan sætte billedkabel ind i. Hvilket vil sige, du har den her til at stå derhjemme på dit bord, du har 2 skærme til at stå, så lad os sige, at der du har din mus og dit keyboard i USB og dit headset også ind i den der grafikkortkasse der. Og så tager du egentlig bare det der stik der, som du har fra kassen, smider ind i din bærbar, klikker den i, sætter den foran, og så har du egentlig en mus og keyboard, hvor den bruger processoren i den her computer her, men den bruger grafikkortet, som du har ved siden af. Den her kasse der, hvor man kan have det, den koster 3-4.000 sådan noget, så det er en lidt dyr løsning. Men jeg vil sige, at den er til gengæld fremtidssikret, hvis man ikke gider have en stationær, hvis man godt vil have ligesom alt på én PC, og man ligesom, hvordan kan man kalde det, jamen ligesom gerne sådan, og du også gerne lidt vil have sådan, jamen det er egentlig mere, hvis man gerne vil have hele på en PC, for jeg foretrækker lidt at have en god stationær, og så en bærbar ved siden af. Men altså, problemet er, når man spiller på bærbar, jeg kan ikke selv spille på bærbar nemlig, så skal man sidde og bruge den skærm, der er her på,
samt man skal bruge ligesom keyboardet også der på. Det behøver man ikke, når man har det der Thunderbolt der her, og det mener jeg også, der er mange andre computer, der har f.eks. Dell XPS. Den kan godt i teorien, men den her, den er også lidt designet til, fordi det ligesom er Razer. De har også lavet noget, der hedder Razer Core, som der koster de der 3-4.000, som man kan slå til den her, hvis man nu gerne vil ligesom lave sådan en setup derhjemme. Så det er pisse smart, og det vil jeg helt klart, hvis du nu var i en stor situation, hvor måske mine forældre var skilt, og jeg skulle skifte meget computer frem og tilbage, eller hvis jeg godt vil have den samme skolecomputer samt gamingcomputer derhjemme, så vil jeg altså ikke begynde at købe en gamingbærbar, så vil jeg hellere købe en computer, der har det her i siden. Nu ved jeg godt, for 12.500 kan man nok godt få en solid gamerbærbar, men den er til gengæld rigtig tung, og den er altså ikke ligefrem ligesom slim som den her. Så der vil jeg hellere anbefale, at man ligesom får grafikkort ved siden af i sådan en boks der, og så ligesom have nogle skærme derhjemme, man kan sidde og game med. I hvert fald, jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve det på et eller andet tidspunkt. Det er lidt små dyrt at smide 3-4.000 efter sådan en kasse der, som jeg højst sandsynligt ikke kommer til at bruge, fordi jeg vil ligesom gamer på min normale computer. Men hvis det nu var, at man ligesom Razer, de kunne sende sådan en, så man ligesom kunne lege med det, så ville det være helt i orden. Så i hvert fald guys, jeg håber, at I nåede den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se et review på den her lækre bærbar, jamen så må jeg da sige til. Det kan det være, jeg laver en, hvis der jeg har lyst til det. Og så tror jeg ikke, jeg har så meget mere at sige den her video, end tak fordi I så med. Hvad synes I? Er det ikke en rimelig crisp-ass computer, eller er den slet? Den er lidt halv grim, er den ikke? Ej, det tænker jeg ikke. Jeg tænker, hvis det var en MacBook kom over på den mørke side, som er Windows, så tror jeg, det vil godt bud det her. I hvert fald guys, det var alt, jeg havde for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi egentlig bare i min næste. Hej hej.